sky. Din skygge. Skal jeg fange din skygge? Jeg tramper på den. Adel, mener du, hvad du sagde til mig lige før? Vil du bare købe dig en ny far, eller hvad? Måske. Hvad skal jeg have 2 far? Det ved jeg ikke. Skal du det? Hvad gør du så med hvad gør du med din gamle far, hvis du køber en ny? Jeg kan bare. Hvad for noget? Jeg kan bare have ham. Vil du ikke bare efterlade mig i et andet hus? Nej. Ligesom du sagde lige før. Nej, det er det ikke, jeg sagde. Hvad var det så, du sagde? Jeg sagde kun, at du sagde, at du går til efterlade et hus, der er ingen, der bor i. Vil du efterlade mig i et hus, hvor der ikke er nogen, der bor i? Nej, jeg bliver ikke at efterlade dig. Nå, det er godt. Er du blevet glad for mig igen så? Men jeg synes, det er en sejr. Hvad? Jeg synes, det er en sejr. Tak, skat. Var det bare fordi, du blev sur på mig lige før? At du sagde, at du ville efterlade mig i et andet hus? Nå, det synes jeg ellers, jeg hørte, da vi gik ud af døren. Er det ikke rigtigt? Var det fordi, du blev sur på mig, om der var noget, jeg sagde til dig? Hvad var det, jeg sagde? Hvad for noget? Det er du flov, eller hvad?